Nu er klokken 8, så jeg vil lige så stille gå i gang med aftenens og for mit vedkommende, eller Odense Bys Museers vedkommende, det sidste online foredrag her i sæsonen. Jeg hedder Michael Borger Lundø, og jeg er museumsinspektør her på Odense Bys Museer. Og udover at være arkeolog, jamen, så holder jeg også øje med de fredede fortidsminder på Fyn og øerne på vegne af Slots- og Kulturstyrelsen. Og det er det arbejde, som jeg skal fortælle lidt om her i aften. Men inden vi kommer så langt, så vil Maria, som er medvært og moderator for spørgsmålene, lige kort fortælle, hvordan man stiller spørgsmål her. Ja, hej. Jamen, jeg sidder og tager imod jeres forhåbentlig rigtig mange spørgsmål. Jeg er sikker på, at Michael vil sætte pris på, at I bare spørger løs. Og I spørger løs på den måde, at hvis I kigger oppe i jeres øverste værktøjsbjælke, der er der sådan to talebobler med spørgsmålstegn i. Hvis man trykker på dem, så kommer der en chatfunktion frem, og så kan man stille spørgsmålene deri, og så kan jeg nok sørge for at formidle dem videre. Og jeg tænker, at vi tager sådan nogle opsamlingsheat undervej, men er der nogen, der lige sådan passer ind, så tillader jeg mig at afbryde. Så I skal endelig ikke holde jer tilbage. Stil endelig bare masser af spørgsmål. Og ellers god fornøjelse. Ja, tak for det. Så fortsætter vi lige så stille. Og allerførst kan vi starte sådan lidt med tilsynets rolle. Og jeg har ikke sådan gået ind i en nærmere gennemgang af historien omkring fortidsmindernes fredning. Den kan man sådan set finde inde på Slots- og Kulturstyrelsens hjemmeside og se der. Men efter amterne blev nedlagt, så overgik tilsynet med de fredede fortidsminder til det, der hed Kulturstyrelsen dengang. Og de kunne hurtigt se, at det ikke var muligt for dem at nå ud til alle afkroge af landet. Så de indgik en aftale med 10 statsanerkendte museer, som så skulle gå ud og lave de fysiske besigtigelser ude i felten. Og styrelsen skulle så inden da stå for oplæring af de her folk, som fik den her opgave. Og for Fyn og øerne, der var det altså Odense Bys Museer, der fik tilsynet med fortidsminderne. Og i årene 2008-12 blev alle de 33.000 fortidsminder, som vi har i Danmark, systematisk tilset. De blev fotograferet, og alt blev indrapporteret. Og oprindeligt var tanken, at alle fortidsminder inden for hvert tilsynsmuseets område, det skulle tilses mindst én gang i løbet af sådan en femårig periode. Men det fandt man hurtigt ud af, at det var nok ikke helt muligt. Og så frem til 2017, hvor jeg har overtaget opgaven, der er indsatsen ligesom løbende blevet revideret. Og i dag, der kan man sige, at det er sådan en differentieret indsats, hvor tilsynet det overvejende bliver koncentreret omkring fortidsminder, hvor der før har været overtrædelser eller direkte skader. Men der er selvfølgelig også et element af stikprøvekontrol på de fortidsminder, hvor der før ikke har været noget. På Odense Bys Museer er vi to, der varetager den her opgave. Med hver vores baggrund, jeg er arkeolog, og Peter, som nogle af jer måske kender til højre, er historiker og har tidligere holdt oplæg om kortlægningen af Danmark. Så det vil sige, at jeg tager mig af de forhistoriske fortidsminder, og tilsynet med sten og jorddiger, det gør Peter så, og flere af jer kender sikkert ham i forvejen. Og det er vigtigt at forstå, at vi er kun Slots- og Kulturstyrelsens øjne i marken. Vi har ingen som helst lovhjemmel til at udgive påbud eller lave henstillinger overhovedet. Al sagsbehandling det foregår ene og alene i Slots- og Kulturstyrelsen. Men her ser I et kort over de fredede fortidsminder, vi har på Fyn og øerne, og der er sådan omkring 1050 i det hele, og de fordeler sig sådan nogenlunde jævnt over hele øen med en lille overvægt på Østfyn. Men hvad er et fredet fortidsminde egentlig? Langt størstedelen af vores fortidsminder, det er rundhøje og dyser og jættestuer. Og ældst af de tre er dyssen, som vi ser øverst til venstre. Så kommer jættestuen forneden,
Og øverst til højre, der har vi en rundhøj, som i princippet kan være fra alle perioder af forhistorien, altså både sten, bronze og jernalder. Og oprindeligt så forestiller man sig, at der har været flere hundrede tusind af de her anlæg over hele Danmark, men i dag har vi altså kun cirka 22.000 tilbage, og de er alle sammen fredet. Langt størstedelen, de er formentlig blevet sløjfet i 1700-1800-tallet i forbindelse med, at man opdyrkede landskabet. Noget er gået til byggeriet af kirker og broer, og digerne også rundt omkring herregården. Men hvis vi lige kort hopper til klokkestenen på Lyø, så stammer den fra den tidlige del af bundestenalderen, og den har fået sit navn, fordi den har sådan en rigtig fin klang, når man slår på den med en sten, som I kan se, der også ligger der på billedet. Og sagnet siger, at man får et ønske opfyldt, når den giver sin lyd. Og som man kan se på fordybningerne på stenene, så må der have været rigtig mange ønsker igennem tiden. De her fordybninger er sikkert ikke kun fordi folk går og slår på stenen. De har sikkert en eller anden rod i bronzealderen, altså tiden efter bundestenalderen, hvor man kender de her skålformede fordybninger på mange af de her storstensgrave, der ligger rundt omkring i landet. Og det er nok mere dem, der er blevet uddybet ved den her tradition med at slå på stenen. Og her må vi jo som tilsynsmyndighed nok se lidt igennem fingre med museumsloven, for man må selvfølgelig ikke gå og slå på de her fredede fortidsminder, men det kan også være for svært at forbyde noget, som måske har været en tradition igennem mange, mange, mange år. Men langhøjene og dyserne er nogle af de første og de største stenbyggede gravanlæg, vi har for oldtiden. Og hvis man gerne vil se nogle rigtig fine eksemplarer på det, så kan jeg da kun anbefale, at man besøger Gudbjerg Lund, som ligger ved Gudbjerg på Østfyn, eller Alléskoven og Piptårn Skov, som ligger nede ved Forborg. I Gudbjerg Lund, der ligger to langhøje med dysekammerer i, og hver af de her høje er over 100 meter lange, og det er jo kæmpestore bygningsværker, hvor der er blevet flyttet tonsvis af jord og sten for at lave de her gravhøje, som det jo næsten er, eller som det er. Og der er vel heller ikke noget sted på Fyn, hvor dysserne og gravanlæggene de ligger så tæt og skulder ved skulder, som de gør i Piptårn Skov, som er de to billeder nederst på slidet. En type fortidsminde, det er helleristningerne, som næsten alle, vil jeg tro, kender fra Bornholm, og de er jo nogle af de vigtigste skrevne dokumenter, kan man sige, omkring bronzealderens forestillingsverden. Men der er altså også sten, som bare indeholder de her skålgrupper og bæremærker, som altså kunne ses på stenen fra Lyø. Og i dag tænker man, at de her de er sådan en form for frugtbarhedssymbol, og at de sikkert har haft en vigtig del i bronzealderens forestillingsverden og religion. Og Skahornstenen, som I kan se fra neden, blev lokaliseret af Kurt Christensen fra Ebberup, der fandt den en dag herude og gå ved stranden. Og den er jo formentlig trillet ud af skrænten på en eller anden måde, så den har vi været nødt til at tage hjem til museet. Men de ligger altså også rundt omkring i skovene, de her sten med fordybninger i. Og de er et af de sværeste fortidsminder at lokalisere for mig, fordi at i en skov, der fylder sådan en sten ikke nødvendigvis ret meget, også selvom de nogle gange kan være store. Og stenen, I ser her, den er fra Vornæs skov på Tåsinge, hvor den ligger sådan lige i udkanten af skoven, og hvorpå der er de her 15 skåltegn. En af de flotteste sten med skåltegn, det er æbleskivestenen, som den hedder på grund af de mange fordybninger, som ligger i Gammel Hestehave i Svendborg. Og bare på den ene sten her, jamen, der er over 100 af de her skålformede fordybninger, som altså har været en del af den her bronzealderlige religion. Og hvis man i det hele taget godt kan lide bronzealderreligionen og bronzealderens gravhøje, så er Gammel Hestehave et ret imponerende sted, hvor der er flotte og rigtig, rigtig velbevarede gravhøje, nærmest sådan et helt nekropol, kan man sige, hvor der har været i hvert fald 25, vi kender til. Og man kan næsten kun forestille sig, hvor bart det her landskab det må have taget sig ud efter de her gravlæggelser, fordi man jo skræller græstørven af for at lave gravhøjene. Så man kan næsten sige, at den døde har fået sin mark med i graven, og bagefter så har alt den jord her, den har jo simpelthen været ubrugelig til at dyrke mad til menneskene. Men på kortet, der kan I se de hvide cirkler, det er de beskyttede fortidsminder, og æbleskivestenen, det er det grønne kryds nede i bunden.
Og nu sagde jeg før, at skålstenen i skoven, de godt kan forsvinde, men Glavendrupstenen, som I kan se her, den er der næppe nogen, der render afsted med. Og den ligger jo på Nordfyn, og som I måske ved, så har den længste runeindskrift, vi kender til. Og den udgør sådan en del af den her store skibssætning fra vikingetiden, som nærmest sejler ind i to bronzealderhøje, der også er ude i Lund, og det er et fænomen, man også kender fra andre steder i Danmark. Runestenen, den er rejst cirka år 900 af Ragnhild over hendes mand Alle, der formentlig har været præst eller høvding eller et eller andet. Og hvis man også lægger mærke til det, jeg ved ikke, hvor godt man kan se det på billedet, men på Glavendrupstenen, der er faktisk også ind til flere af de her skålgrupper, som man kender fra bronzealderen. Så det er altså en sten, som vikingerne har klunset. De middelalderlige borge, de er selvfølgelig også en del af de fredede fortidsminder, og i tilfælde her med Nyborg Slot for oven, der er det både slotsbanken og volden og voldgravene, der er beskyttet af museumsloven, og selve slottet, der er fredet efter bygningsfredningsloven. Men der er altså også flere af de her middelalderlige voldsteder, hvor der ikke er nogen bygninger, eller hvor bygningerne de simpelthen ligger under jorden. Og det kunne være et eksempel, som Hindsgavl voldsted, I kan se forneden, som i øvrigt har en fænomenal udsigt over Fænøsund og hele Lillebælts region. Man er slet ikke i tvivl om, hvorfor det voldsted eller forsvarsværk det ligger netop, hvor det gør. En anden type fortidsminde eller forsvarsværk, det kan også være nogle af de her skanseanlæg fra svenske krigene og de slesvigske krige, som selvfølgelig fortæller historien om, hvor nødvendigt det har været at forsvare Danmark i krigstid. Og et af de fineste eksempler på det her på Fyn, det må næsten være skanseanlægget, der ligger ude på Fænø Kalv, der ligger i Lillebælt. Og det kan selvfølgelig kun nås med båd, men det er Naturstyrelsen, der ejer den, og man kan, så vidt jeg ved, frit lægge til og gå og kigge på anlægget. Og nede i højre hjørne, der kan I se sådan en lidar-scanning, hedder det, en scanning af jordoverfladen, hvor det hele det træder super tydeligt frem med skanseanlægget og bastioner og voldgrave og det hele. Ellers er der også en lang række andre. Ja. Må jeg ikke afbryde nu, inden jo. Vi kommer for langt væk fra nogle af de spørgsmål og kommentarer, der er kommet? Ja, endelig. Fordi vi skal altså lige tilbage til i virkeligheden nok klokkestenen. Mm. Fordi der er kommet en kommentar fra Morten Stenark, som du i hvert fald kender, og som du måske kan præsentere, som skriver, at lige for at præcisere, at slå på sten er nok det, som vi vil betragte som et forhold af underordnet betydning. Ja. Tak for det, Morten. Morten, han er jo chef for fortidsmindekontoret inde på Slots- og Kulturstyrelsen, så det er da rart at høre, at han lytter med her, og så må jeg prøve at se, om jeg kan få orden i love og reglementer. Men lige for at blive det med det her, og lige ved at sige med at slå på sten, men i forhold til de her skåltegn, som der var på klokkestenen, og som vi også har hørt om, så spørger Anne her, hvordan de her skåltegn faktisk fremkommer, altså hvordan laver man dem? Jamen, jeg vil næsten forestille mig, at de faktisk er fremkommet ved, at man har slået med en sten, eller hvis det er fra bronzealderen, så har man måske haft et værktøj af metal til at lave de her. De kan godt sådan variere meget i størrelsen. Nogle er brede, og andre er ganske smalle, og der kan man jo ikke få en sten ned i, tænker jeg. Så der må man nok have haft en eller anden form for redskab til at slå de her fordybninger i stenen. Ja, godt Michael. Så skal jeg nok lade være med at afbryde mere, så hop du bare videre. Mm. Ja, der er selvfølgelig også en lang række andre fortidsminder, der er beskyttet. Hvis ejeren af fortidsmindet har modtaget en meddelelse om, at de findes, og det kan være de her minde- og savnsten, helligkilder, krigegrave, ødekirkegårde, fossile marksystemer eller sten og jorddiger. Og dammestenen, som I kan se et billede af der ved Hessel af, det er en af de største savnsten, hvis ikke den største, vi har. Den skulle ifølge savnet være kastet af en heks, går jeg ud fra Langeland.
Men sagnet vil vide, at en engel kom ned fra himlen og standsede stenen, så den faldt ned, hvor den ligger, og derfor så mener man, at man kan se et fodaftryk på toppen af stenen. Den har faktisk også to eller tre af de her skåltegn fra bronzealderen. Kong Christian den 8. Han prøvede at ville grave ned omkring stenen, for han skulle finde ud af, om det var grundfjeld, der stak op af den fynske muld. Men man kunne ret hurtigt konstatere, at det er altså bare en istidsblok, der er bragt til med isen fra den sidste istid. Men alle de her fortidsminder, de er beskyttet mod fysiske indgreb i selve fortidsmindet. Og det vil sige, at altså alle handlinger, der indebærer en påvirkning af fortidsmindets indhold eller overfladen, det er simpelthen forbudt. Og det er det, der i museumsloven hedder en tilstandsændring. Udover selve fortidsmindet, så er der også sådan en 2 meter bred bræmme omkring fortidsmindet, der er beskyttet og skal friholdes for jordbehandling og andet jordarbejde. Og den her hvad hedder det, fredning, den forvaltes af Slots- og Kulturstyrelsen. Man kan godt søge om dispensation, men loven er af gode grunde rigtig, rigtig restriktiv. Derforuden er der også sådan en 100 meter beskyttelseslinje, der skal forhindre terrænændringer, skovrejsninger og alt muligt andet, der ligesom kan forhindre ind- og udkig fra sådan et fortidsminde. Og den hører under Naturbeskyttelseslovens paragraf 18, men forvaltes af kommunerne ude i omkring. Ja, men nu havde jeg jo faktisk lagt sådan en blog ind med spørgsmål, men hvis ikke der er nogen, så tror jeg bare, jeg vil haste videre. Skynd du dig bare videre, og så vil jeg lige altså endnu en gang opfordre til, at man skal endelig stille spørgsmål. Det gør det hele meget sjovere. Ja. Men ellers så havde jeg tænkt mig at fortælle lidt om, altså, hvordan det så foregår ude i marken, for det er jo der, hvor mit arbejde, meget af det hele, ligger. Og hvert år så får jeg en liste fra Slots- og Kulturstyrelsen over de fortidsminder, der skal tilses. Og i år er der 44, der er med på listen. Så man kan sige, hvis man ligesom skulle rundt omkring hele Fyn med de 1050 fortidsminder, vi har, så ville det tage i omegnen af 23 år, før jeg har været hele paletten rundt. Men heldigvis skal vi jo arbejde til vi er 72, så det kan jo være, at vi når det alt sammen. Men den første del går sådan set ud på sådan en arkivalsk kontrol, hvor man ligesom skal gøre sig grundigt bekendt med det her fortidsminde. Og i Slots- og Kulturstyrelsens registreringssystem fund af fortidsminder, som det hedder, jamen der kan jeg se alt, hvad jeg har brug for at vide omkring de enkelte fortidsminder. Jeg kan også se, hvis der er givet dispensationer, eller hvis der har været overtrædelser tidligere. Og al den her information skal jeg ligesom have i baghovedet, når jeg så kommer ud til det enkelte fortidsminde i marken. Og her består opgaven så i at tage billeder hele vejen rundt, men også at vurdere i forhold til sidste tilsyn, er der sket ting siden nogen har været og kigget det sidst, er alle randstenene der, som i eksempel her med den her høj, eller er der noget, der på anden måde ser ud til at ikke være som det skal i forhold til hvordan det var sidst. Når fortidsminderne ligger i dyrket mark, så skal der også tages billeder af den her 2 meter zone hele vejen rundt omkring fortidsmindet for at se, om den bliver overholdt. Hvis det er beliggende i skoven, så er det ikke nødvendigt. Og som man kan se på billederne her, så kniber det lidt med den her 2 meter zone, hvor stokken ligesom markerer der, hvor fortidsmindet går i et med jorden. Det er der, hvor man siger, at fortidsmindets udstrækning det stopper eller starter. Så der er lidt med den. Grunden til, at den her 2 meter zone også er beskyttet, det er blandt andet, at vi ved erfaringsmæssigt, at der kan være lavet gravlæggelser senere, inden den primære, ligger inde i centrum af højen, så kan der godt være sat urner ned, både i kanten af højen, men også et lille stykke ud derfra. Overtrædelserne, de kan jo være mange, og det kan variere fra stort til småt. Men de to til venstre, der må man jo bare sige, at det er en klar, sur smiley, og
den øverste kan man jo næsten se, at der har været en traktor op og køre helt, helt op på den her lille højning. Og det er jo ikke nødvendigvis i nogen ond mening. Det kan jo godt være, at vedkommende har troet, at det faktisk kun er selve kammeret og stenene, der er fredet. Men det er altså også den her højning, som stenene de står på. Og for neden til venstre har vi sådan en liggeskade eller nedtrædning, som typisk sker, når der bliver græsset på fortidsminderne. Og det er ikke forbudt, og det må man rigtig gerne, og det kan også være en rigtig fin måde at holde vegetationen på sådan et fortidsminde nede. Men det er klart, at fortidsminderne de må ikke tage skade af den her form for pleje. Den øverste til højre er måske ikke så græl endda. Altså der er blevet sat en pavillon op på et fredet fortidsminde, men den er altså sat på sådan nogle jordspyd, der er stukket ned i jorden. Og det må man jo selvfølgelig heller ikke, i hvert fald uden forudgående at have søgt om dispensation til det. Nederst til højre er der en dyse, som er blevet dækket af grene, om det er et jægerskjul, eller om det er børn, der simpelthen leger og bygger huler. Det kan være svært at vurdere nogle gange, og det er jo i bund og grund en ganske, ganske lille forseelse, som jeg typisk selv kan rydde af vejen, hvis det er. Men ellers så må man jo i princippet heller ikke smide grene og affald på fortidsminderne. Generelt så vil jeg sige, at ejerne af de fynske fortidsminder, de passer rigtig godt på dem, og det er altså ganske sjældent, at der er de helt store problemer. Hvis vi lige vender næsen tilbage til Glavendrup, med Glavendrup-stenen, så har vi ved flere tilsyn kunne konstatere, at asatroen den lever i bedste velgående her, og her er blevet tegnet sådan et julekors eller soltegn med havregryn, og så har der været brændt et lille bål i midten. Ligesom der også var blevet offret, hvad der måske er mjød, ud over stenen og lagt nogle honningkager på stenens bagside. Og man kan sige, at det er måske ikke nogen stor forbrydelse, men i hvert fald bål på fortidsminderne, det vil vi helst frabede os. Og hvad det andet angår, jamen, så kan man jo læse runerne, hvor der højt og tydeligt står, at til en rede vorte den, som udøver vold mod denne sten, eller slipper den bort til minde over en anden. Altså en ulykke over den, som øver vold mod denne sten. Og den her advarsel, den er så hermed givet videre, og så kan nogen jo tage den til efterretning. Men alle de her overtrædelser, de bliver indrapporteret til Slots- og Kulturstyrelsen, og de tager sig så af den videre sagsbehandling. Nogle gange er det også der indrapporterer, men andre gange kan det også være kommuner eller borgere, der henvender sig og siger, at her er noget, som skal kigges på, og så er det den vej rundt, at det bliver gjort. Og det er så til enhver tid ejeren af fortidsmindet, der skal afholde de her reetableringsomkostninger, der er ved sådan en opgave. Og så er det så min opgave eller tilsynets rolle efterfølgende at tage ud og dokumentere, at de her forhold, de nu engang er bragt i orden. Og som man kan se her, så er skaden, der kommer de her får, altså blevet udbedret efter styrelsens ønsker, og jeg har været ude og taget billeder af, at det faktisk er gjort og bragt i orden, og så kan den sag i princippet lukkes. Det samme er tilfældet her med sådan en 2-meter zone, hvor der i princippet bliver dyrket for tæt på den her dyse. Der får ejeren selvfølgelig også en henstilling om at trække dyrkningen lidt tilbage, og så skal jeg igen ud og kigge på, at forholdet er bragt i orden. Selvom udgangspunkterne for de her fortidsminder, det er, at de i bund og grund meget... Ja? Må jeg tror lige, at jeg vil tillade mig at afbryde igen, fordi jeg kan se, at du måske lidt er på vej væk fra det emne, som der bliver spurgt ind til. Ja. Det er da Mette, der spørger, hvordan er vores samarbejde med kommunerne om fortidsminder og deres beskyttelseszoner? Jamen, det er generelt rigtig godt. Altså, kommunerne har oftest en plejeplan for fortidsminderne, som de følger, og det kan være mange ting. Nogle plejer fortidsminderne hver andet år, og nogle gør det lidt sjældnere, og nogle plejer nogle fortidsminder mere end andre. Men generelt vil jeg sige, at kommunerne er rigtig gode til den del. Tjek.
Skynd du dig bare videre. Ja. Ja, altså selvom fortidsminderne jo helst skal ligge lidt i fred, og man ikke må lave noget, jamen så skal man også passe på, at man også gør noget. Fordi det med bare at lade stå til, det kan næsten være lige så ødelæggende, som at pløje for tæt på sådan et fortidsminde her. Og man kan sige, at mange fortidsminder begynder efterhånden at lide under, at man ikke tager den her plejeopgave alvorligt. Fordi det må man gerne. Man må gerne pleje sit fortidsminde, og man må gerne fjerne opvækst og anden bevoksning på fortidsmindet, bare så længe det foregår skånsomt, og man må selvfølgelig ikke rykke stød og rødder op. Men alt det her kan man også læse om i en folder, som Slots og Kulturstyrelsen har lavet, hvis man er så heldig at være ejer af et fortidsminde. Et andet problem, det kan være de her fortidsminder, som ligger tæt på kysten, hvor havet lige så langsomt æder sig ind på klinterne, og til sidst jo ender med at tage fortidsminderne med sig. Og eksemplet her, det er fra Hindsholm, det er Lars Jenses Høj, og nederst til venstre, der kan man næsten se, at der kun er en halv lagkage tilbage, som det ligner. Så museerne, tilsynsmuseerne fik sådan en ekstra opgave, hvor vi skulle tilse alle de fortidsminder, der var under nedbrydning på grund af kysterosion. Og formålet var at indsamle så meget viden, som man kunne omkring de her fortidsminder. Hvor meget er der tilbage? Kan man se arkeologiske spor i det, der er? Hvor almindeligt fortidsminde er det? Er det sjældent? Og går erosion langsomt eller hurtigt? Og på den måde var det så meningen, at man ville prøve at udpege nogle af de her mest truede fortidsminder, som havde det største forskningsmæssige potentiale, og så se, om man enten kunne bevare dem, eller også simpelthen finde penge til en registrering og en udgravning. Og med Lars Jenses Høj her, der kunne man jo se, at det var en helt konkret udfordring, fordi at en forbipasserende en dag fandt dele af sådan et bronzesværd, der simpelthen var faldet ud af højen, og der hvor den røde cirkel er, der kan man måske lige ane, at der er sådan en tynd række af sten, og det er simpelthen kistelejet til hvad der formentlig har været sådan en egetræskiste, kiste, der har ligget inde i højen, og lidt til højre for den kan man måske se, jamen der er også lidt småsten, så der er sikkert sådan en sekundær begravelse der, og her lige et billede af sværdet, som blev fundet. Samme udfordring, det er der med de her kystnære skanseanlæg fra svenske krigen og de slesvigske krige, som der også var billeder af i starten. Og det især i Lillebæltsregionen ved Hindsgavl, og her er det her imponerende svenske batteri på nordspidsen af Fænø. Og det har jo oprindeligt været sådan en stjerneformet skanse med en tør grav foran fra svenske krigene, men igen kan vi jo konstatere, at det er nærmest kun halvdelen, der er tilbage. Og da jeg var derovre i 2019, der kunne man konstatere, at der var altså faldet endnu en stor bid af fortidsmændet. Men det er ikke kun skidt det hele. Der kommer også nye fortidsminder til. Og et eksempel her er fra Stavrup i Skov ved Middelfart, hvor Middelfart Kommune netop havde købt skoven og var blevet opmærksom på, at de mente, at der var altså flere gravhøje ude i skoven end de to, som er markeret med grøn cirkel. Og når man kigger på de gamle kort, så kan man også forneden se, at der er sådan en rød cirkel og nogle røde prikker, og der står også små høje, så det er jo også en ganske god indikation på, at der er måske noget om snakken. Og så er det så min opgave at tage ud og kigge på de her ting og beskrive de her fortidsminder, hvis det er fortidsminder, og tage billeder, som så kommer til at ligge i fundet fortidsminder. Højen i Stavrup i Skov, de var selvfølgelig helt tilplantet, men som en del af Stavrup i Skov-projektet, så blev de saneret og gjort synlige, fordi man netop gerne ville formidle kulturhistorien i Stavrup by. Og her de tre småhøje, som det hedder. Og så sent som i sidste uge blev jeg kontaktet af en beboer på Strynø, der havde opdaget sådan en særsten og gået og tænkt lidt over den, som var støbt ned ved entrédøren til deres hus.
Og en tidligere Stryneboer havde så gjort dem opmærksom på, at den faktisk lignede en af de skældsten, der står flere steder på Strynø, og som er et fredet fortidsminde. Og efter aftale med Slots- og Kulturstyrelsen, så blev betonen nænsomt brudt op, og ejeren har selv foretaget næsten sådan en fin arkeologisk udgravning, og kan altså konstatere, at der faktisk er tale om sådan en skældsten, hvor der er den her indhuggede kongekrone. Og den er selvfølgelig også til at blive fredet som resten af skældstenene på Strynø. Så tillykke med den. Og i radioen i dag på vej hen hørte jeg også, at Strynø var blevet kåret til årets ø i 2022, så også stort tillykke med det herfra. Og faktisk så tog ejerne skridtet videre og gik til arkiverne, og de kunne hurtigt finde frem til det her gamle billede, hvor man faktisk kan ane stenen, der står uden for isudsalget på Strynø, hvor vejene de krydser, så det er altså en sten, der har markeret enten matriklen til den her matrikel, eller måske endda byens udbredelse, som det også kendes andre steder fra. Og fra 1959 er der endnu et billede, hvor man kan se, der er blevet lavet en tilbygning og terræn reguleret, men altså hvor toppen af stenen den lige kan anes støbt ind i belægningen, som den jo kendes fra i dag. Men nu bliver den fredet på lige fod med de andre sten på Strynø. I 2019 fik vi en særopgave med at registrere genforeningsstenene i hele Danmark, og selvfølgelig også på Fyn, hvor vi har omkring 40. Og genforeningen er jo den enkeltstående begivenhed i Danmarks historie, hvor der er rejst allerflest mindesmærker over, og derfor så gav det også rigtig god mening ved fejringen af 100-året for genforeningen mellem Danmark og Sønderjylland at få fredet de her mindesten, og der er over 600 i alt. Og her skulle vi så ud og dokumentere stenene, men også det anlæg, som de nogle gange indgår i eller er en del af. Og øverst kan I se Truls Mosegård-stenen til venstre på Sydvestfyn og genforeningsstenen på Ærø øverst til højre. Og de er de to eneste genforeningssten, som har årstallet 1919 i stedet for 1920, som jo egentlig er genforeningsåret. Nederst til højre er genforeningsstenen i Vester Skerninge. Nej, til venstre, undskyld. Og til højre den, der står i Glavndrup-Lunden. Og nederst på siden, der kan man se internetadressen til Grænseforeningens hjemmeside. Og her er simpelthen sådan et interaktivt kort, hvor man også kan tilgå de her sten og gå på optagelser og tage ud og se dem, hvis man har lyst til det. På Kongshøjen ved Kerteminde, der står faktisk også en genforeningssten. Og det kan man sige, den var nok ikke gået i dag. Men det var også en af grundene til, at jeg lige ville lave det her lille oplæg, fordi nord for Kongshøjen ligger noget, der hedder Svanehøj. Og her kan man desværre se, at der nok har været en ukyndig detektorfører i gang. Altså nogen har gået med metaldetektor og har lavet de her firkantede huller i græstørven, og det er selvfølgelig en klar overtrædelse af museumsloven, og det er et stigende problem, som tilsynsmuseerne også er blevet bedt om at være opmærksom på tilsynet og kigge efter, om der er de her firkantede spadestik i gravhøjene. Og det er altså især detektering i skovene, der også er kommet i Slots- og Kulturstyrelsens sigtekorn, fordi der er stadigvæk nogen detektorfolk, der kan have svært ved at forstå, at selvom en gravhøj i skoven ikke findes i fund af fortidsminder eller umiddelbart har en fredning, så bare det, at den er synlig, gør faktisk, at den automatisk er fredet. Og nogen tror også, at i og med, at der ikke står nogen fredningssten på toppen, jamen, så er den heller ikke freden, og det er altså også forkert. Så vi er blevet meget opmærksomme på de her uregistrerede gravhøje i skovene. Og lige i øjeblikket, der pågår der altså et stort arbejde med at få alle de her uregistrerede gravhøje ind i systemet. Og på billedet, de ser der på skærmen, jamen, der kan man se de fredede høje med rød cirkel og med blå
og grøn henholdsvis marksystemer for jernalderen og middelalderen, som kan være fredet, hvis de er meddelt ejeren. Men derudover, jamen, så kan man jo også se de her små andre kupler, der ligger inde i skoven, og det vil formentlig også være gravhøjer, selvom de så ikke har noget fredningsnummer eller på anden måde står registreret som fredet, jamen, så er de det, i og med at de er synlige. Ja. Så har jeg faktisk også lagt en blog ind til spørgsmål, hvis der er noget. Jamen, det er det heldigt, fordi der er faktisk kommet spørgsmål. Men så? Og egentlig så starter vi lige med et spørgsmål, som du nok egentlig lidt har besvaret, men vi tager det lige igen, bare lige for at få det skåret sådan helt ud i pap. Mm. Det er Hjalte, der spørger, de nye høje ved småhøje, altså dem ved oppe Middelfart, ja. De er jo de til frede fortidsminder. Og hvordan er kriterieforskellene for en fredning af en høj versus en registreret overpløjet høj? Det er et godt spørgsmål. Højene i Stavre by, de er blevet fredet fortidsminder. Højene, der ligger i dyrket mark, er, altså, dem kan man ikke på samme måde gå ind og frede, selvom man nogle gange kan sige, at de er synlige. Altså, de vil være fredet af museumsloven, hvis der skal laves nyt anlægsarbejde. Jamen, så kan man gå ind og få dem gravet ud, inden der skal laves noget, men vi kan ikke gå ind og frede dem, når de ligger i dyrket mark og har gjort det i flere hundrede år måske. Ja, og så har vi faktisk et spørgsmål mere fra en anonym, så jeg ved ikke lige, hvem der stillede det, men vedkommende, hun spørger, eller han spørger, hvordan sker en reetablering? En reetablering? Yeah. Jamen det er meget forskelligt, alt efter hvad det er for en type skade. Nogle gange, hvis der er sat et hegn hen over en gravhøj, jamen så er det jo nok, at man piller hegnet op og fylder hullerne til med muljord. Men andre gange, så kan skaderne jo være større, og så kan det være andre kriterier, som Slots- og Kulturstyrelsen lægger til grund. Og nogle gange i rigtig grælde eksempler, jamen så er det simpelthen Slots- og Kulturstyrelsen selv, der kommer ud og foretager den her reetablering. Så det er meget forskelligt, alt efter hvor stor skaden ligesom er. Ja, jamen jeg tror, det var det for den her omgang. Mm. Ja, men hvordan beskytter vi så de her fortidsminder bedst? Er ligesom den næste blok. Og en af måderne at gøre det på, det er selvfølgelig via oplysning, men også at gøre den her information tilgængelig for alle. Fund og fortidsminder er vores nationale database over alle fortidsminder i Danmark. Både de fredede fortidsminder, men altså også alle de her steder, hvor der bliver fundet fortidsminder i forbindelse med arkeologiske udgravninger. Al information om de her udgravninger og om fortidsminderne, de ligger digitalt og kan tilgås af alle. Så man i princippet kan gå ind og kigge, om der skulle ligge et eller andet spændende tæt på der, hvor man bor. Og på den måde, så bliver fortidsminderne, kan man sige, jo for os alle sammen, og ikke kun for museerne og Slots- og Kulturstyrelsen, som sidder og forvalter lovgivningen. Men informationerne kan findes på de to adresser, der står der for neden, kulturarv.dk. Men de fredede fortidsminder kan også ses på det, der hedder Danmarks Miljøportal, hvor man også har adgang til alle mulige andre kort og luftfotos, hvis man er interesseret i det. En anden måde, det kan jo være at skabe sådan opmærksomhed helt lokalt og komme ud og fortælle om fortidsminderne der, hvor folk bor. Og på den måde skabe sådan en stærkere forankring og måske også et nyt aktiv for sådan et lokalområde. Og igen flere år, så har Slots- og Kulturstyrelsen i samarbejde med museerne afholdt det her, vi kalder Fortidsmindernes Dag, som altid ligger i slutningen af april, for netop at skabe en øget opmærksomhed omkring fortidsminderne. Og man kan sige, jo flere, der kender til fortidsminderne, jamen, jo flere ambassadører er vi jo ude i landet og rundt omkring i de små landsbysamfund. Og billederne her er faktisk ude fra Stavrup i Skov efter højene blev fredet, hvor vi lavede sådan et arrangement til fortidsmindernes dag, og hvor jeg fik hjælp til at lave sådan en egetræs kiste, som jeg så kunne fylde ud med genstande, som man ville kunne forestille sig kunne ligge i sådan en grav.
fra ældre bronzealder, som formentlig er det, der er i gravhøjen bagved. Og på den måde, så kan man jo sætte fantasien i gang for dem, der kommer og besøger de her fortidsminder. Mere end halvdelen af de beskyttede fortidsminder, de ligger i skov. Og her er de selvfølgelig blevet forskånet for den effektive landbrugsdrift. Men i dag må vi også bare sige, at større og større maskiner vinder ind i skovdriften. Og derfor er det selvfølgelig også vigtigt at få al den her information ud til de folk, der arbejder der. Sådan ikke, at man ender med nogle dårlige situationer, og derfor så har Slots- og Kulturstyrelsen også et godt samarbejde med uddannelsesinstitutionerne. Og de har i 2018 udgivet den her folder netop omkring skovdrift og fortidsminder, og hvordan de to sagtens kan eksistere side om side. Og en af pointerne her er også helt klart, for at bedre bevare fortidsminderne inde i skoven, jamen så er det vigtigt, at man gør dem synlige. Både så folk, der kommer i skoven, kan se dem, men også sådan, at dem, der arbejder der, de har bedre chance for at se dem og passe på dem. Der er selvfølgelig også mange af fortidsminderne, der ikke er offentligt tilgængelige og ligger på privat jord, men siden 2014 er der blevet lavet et stort arbejde, hvor museerne hver især har kunne sende de her lokaliteter ind, som de mener indtager en vigtig brik i vores historie. Og der er så efterfølgende blevet truffet aftaler med lodsejerne omkring at få skabt en offentlig adgang til de her fortidsminder. Alle lokaliteterne har sådan set fået et ansigtsløft og en ny formidling. Og så også den her hjemmeside, der hedder Danmarks Oldtid i Landskabet, hvor man kan komme ind og i første omgang læse lidt om fortidsminderne, men også se, hvor det er, de ligger. Og den fulde oplevelse får man selvfølgelig kun, hvis man tager ud og besøger stederne og står lige netop der, hvor det hele fandt sted. Faktum det er, at alle de her fortidsminder, de er selvfølgelig en del af vores fælles forhistorie og giver forskellige lag til historien, som vi alle er en del af, og som vi har pligt til at passe rigtig godt på for eftertiden. Og jeg tror sådan set, at det var det, jeg havde omkring fortidsminderne. Men sådan lige til allersidst kan jeg også sige, at hvis man gerne vil udforske fortidsminderne, så er Fund og Fortidsminder et godt sted at starte. Der er flere historiske kort tilgængelige, der er luftfotos. Der er også de her skyggekort, som I har set, de her gråtonede kort, hvor fortidsminder og gravhøje i skoven træder tydeligt frem, fordi de er scannet med sådan en laser, der gør, at man kan se igennem løvdækket. Og der kan man altså gå på opdagelse efter uregistrerede gravhøje og kulturspor i skoven i det hele taget. Og det kan være ganske, ganske vanedannende, skulle jeg hilse at sige. Ellers så, når man kommer ud i naturen, så er her en rigtig nyttig app, hvis man skal finde de fredede fortidsminder og de beskyttede diger, så kan man installere den på sin telefon, den hedder paragraf 3 Natur, og den har sådan en flise, der viser de fredede fortidsminder og de beskyttede diger. Og man kan da sætte den til at rumle i lommen, når man kommer inden for en vis afstand af fortidsminderne. Og den har jeg da selv ved flere lejligheder haft god brug for, når man går rundt i skoven og måske ikke lige kan få øje på fortidsmindet for bare træer. Men man skal også huske, at mange af de her fortidsminder, de ligger både i dyrket mark, men også i privat skov. Og der gælder altså forskellige regler, som man skal gøre sig bekendt med, inden man træsker derud af. I de private eget skove og i skovene i det hele taget, jamen der er oftest en skiltning, der viser, hvad man må og hvad man ikke må, og hvor man må gå og hvor man heller ikke må gå. Og i de private skove, hvis man gerne vil have lov til at gå uden for stierne, jamen så skal man altså have lov af lodsejeren, inden at man går ind i skoven. Så det er vigtigt. Og man kan læse mere om de forskellige regler på den her hjemmeside. Og hvis man ser noget, når man er derude, som man synes ser forkert ud, eller man opdager en uregistreret høj, jamen så er man mere end velkommen til at sende en mail til Slots- og Kulturstyrelsen.
som så tager sig af den videre sagsbehandling. Alternativt kan man også skrive til sit lokale museum eller til enten mig eller Peter, og så tager vi den videre derfra. Og der må selvfølgelig gerne være billeddokumentation med. Har man en målestok eller en eller anden måde at vise, hvor stor den her skade, den eventuelt kan være, jamen så er det også en god ting, og selvfølgelig også en tydelig beskrivelse af, hvor det er, man har set det her, sådan at jeg bliver sendt det rigtige sted hen, hvis det er noget, jeg skal ud og kigge på. Så til allersidst, så vil jeg da lige gøre lidt reklame for Fortidsminde Weekenden, som i år er den 23. og 24. april, og her i Odense, der har vi to arrangementer. Om lørdagen kan man komme med tilbage til 1500-tallet, hvor Michael Mandø vil vise rundt på voldstedet Næsbyhoved Slot, som ligger nede ved Odense Havn, og vil fortælle om tiden omkring dronning Christine, og da hun boede på slottet. Og om søndagen kan man komme med Mogens Bo Henriksen og Malene Refshauger Bæk ud og gå en tur ved de her dyser, som der er så mange af ved Lindeskov, og høre noget om, hvorfor man overhovedet har flyttet rundt på alt den her jord og de her tons tunge sten for at lave de her kæmpe monumenter i landskabet. Ja, jeg tror sådan set, at det var hvad jeg havde. Det var spændende, Michael. Men ved du hvad, det er så heldigt, så der er kommet en hel masse spørgsmål. Ja. Så vi starter bare fra en ende af. Det første, det kommer fra Mette, som spørger, hvilke regler gælder for ikke fredede fortidsminder? Jamen, ikke. Jeg skal ikke kunne sige, om der er regler, jeg ikke lige kender til. Der kan jo være, ligger det tæt på åen, så kan der jo være forbundet med nogle regler. Men altså, hvis ikke der ligger nogen fortidsminde fredning, jamen så er der jo ikke noget i det, kan man sige. Der kan selvfølgelig være en arkeologisk interesse i et område, som så vil kræve, at man skal lave en forundersøgelse eller en regulær udgravning. Ja. Mm. Så har vi et andet spørgsmål fra en anonym, der spørger, hvis nogen går med detektor, hvor tæt må man så gå på et fortidsminde? Jamen, så skal man holde sig uden for det, der hedder 2-meter-zonen omkring gravhøjen. Det er der, man må gå til med metaldetektoren. Dejligt. Og så har vi Hjalte, som spørger, hvor meget er I efter beplantning på fredede fortidsminder, såsom træer? Det er jo altså det er også lidt en svær en. Altså træer kan jo være farlige at have stående på fortidsminderne, fordi de kan vælte og lave skader. Men på den anden side, så kan de også, hvis de står i 2-meter-zonen for eksempel rundt omkring en fortidsmand, jamen så kan de også være det, vi kalder skyggetræer, sådan at de på den måde holder bevoksningen nede og sådan set gør, at fortidsminderne ikke gror efter. Men det er klart, at det er noget, vi holder øje med også, sådan ikke at der sker skader på fortidsminderne. Ja, og så er der lige kommet et her fra Line, som skriver, hvilken browser anbefaler I til fund af fortidsminder? Jeg er ikke gode venner med den i Chrome. Nej, altså jeg tror der her på stedet bruger vi da bare den, der følger med Microsoft, men der rækker mine evner nok ikke. Ja. Nok altså jeg plejer at bruge Firefox, den, der ja. Plejer der ikke at være de store problemer med i hvert fald. Nej. Men ellers så er vi vist ved at komme igennem. Jeg vil lige tilbage, fordi vi har lige en sidste kommentar fra Morten Stenark, som fortæller, at i forbindelse med den pågående revision af museumsloven, så skal der defineres en bagatelgrænse for, hvornår noget kan betragtes som en tilstandsændring. Så der kommer nogle nye regler her i løbet af den næste stykke tid. Ja. Men det er rigtigt, vi har også fået besked på, at der bliver et kursus for os, der fører tilsyn med fortidsminderne netop med henblik på det her med bagatelgrænserne. Yep. Og med det, så tænker jeg, at vi måske bare skal sige tak for i aften. Ja. Tak fordi I så med.
Tak fordi I så med. Jeg vil også lige sige, i forhold til fortidsminde weekend, nu ved jeg ikke, hvor folk kigger med fra, men man kan også gå ind på kulturnaut.dk. Hvis man der søger på fortidsminde dag, jamen så burde alle arrangementer, som er meldt ind til den her fortidsminde dag, så burde de poppe op, og så kan man finde et sted tæt på, hvor man bor. Ja, jamen tak for i aften. Tak for i aften.